står her foran Danmarks Radio i minusgrader. Vandet er frosset til, men vi står her for at vise vores støtte til den iranske befolkning, hvor mere end 40.000 mennesker er blevet dræbt på gaderne, på grund af, at de gerne vil have et demokratisk samfund. Er det virkelig rigtigt, at vi skal se blindt på det, at vi skal lukke øjnene til det? Hvor bliver vores humanitære hjælp af? Hvor bliver EU af? Hvor bliver vores Danmarks Radio? Hvorfor åbner I ikke, og hvorfor snakker I ikke om det? Hvorfor kan vi kun snakke om Palæstina? Hvorfor kan vi kun snakke om alle andre lande? Hvor bliver Iran af i nyhederne? God aften. Vi står her, fordi vi vil gerne protestere mod, at Danmarks Radio og medier i hele taget i Danmark har ikke reflekteret vores protest, som gang på gang på de sidste 14 dage har været på gaden i Danmark, og vi har inviteret dem til at komme og filme, og vi har inviteret dem til at vise vores protester, men de har ikke reageret, og hvorfor Danmark er stille? Hvorfor viser man så meget om Gaza og Palæstina? Hvorfor viser man så meget om Ukraine? Men lige nu er det blevet over 36.000 mennesker massakret af det danske regime, af det iranske regime, og men Danmark har overhovedet ikke vist det i tv. Folk er kommet uden våben på gaden og protesteret mod Islamisk Republik regime, og de er kommet med dusker og med maskingeværer og slået alle sammen ihjel. De der mennesker, de er kommet i sorte sække og bliver behandlet som affald, hamlet op på hinanden, og det er kommet tusindvis af film fra det her kriminalitet, men Danmark viser intet. Hvorfor er man så stille i medier? Tak. Hej, jeg hedder Maja, og jeg er praktiserende læge. Og jeg står her sammen med vores iranske befolkning for at støtte den iranske folk, menneskerne i Iran, efter alt det 1000 drab, der er sket, flere tusind drab, der er sket i Iran, af hånd af den her regime. Og vi står her, fordi Danmarks Radio ikke siger særlig meget omkring, hvad der sker i Iran, og hvad der skal til at ske. Og Mette Frederiksen havde lovet, at hun ville stå ved siden af os som iransk befolkning, og det er bare ikke sket før. Og jeg vil bare fortælle alle og hele verden om, at det eneste leder, vi vil gerne have, der repræsenterer os, er Reza Pahlavi, og ingen andre end ham.